For 3 år siden cirka gik jeg ned med stress. Det var faktisk en meget hård periode i mit liv, hvor jeg havde en meget begrænset overbevisning omkring mig selv. Jeg havde mange negative tanker omkring mig selv. Jeg havde negative tanker omkring mit liv. Jeg kunne sådan, at morgen, når jeg vågnede, havde jeg bare den der tanke, der poppede op i mit hoved hver eneste morgen. Som, kan jeg melde mig syg i dag? Kan jeg melde mig syg i dag til det arbejde, jeg egentlig ikke havde lyst til at stå op til? Jeg kunne bare mærke den der mellemtilfredsstillende følelse. Det var bare ikke særlig fed. Og jeg havde længe gået med det her negative fokus, som havde gjort, at min krop begyndte at vise fysiske tegn på stress. Og jeg blev ved med at presse mig selv, og til sidst så kunne min krop sådan ikke klare det længere, og jeg gik ned med stress. Og i den periode, jeg var sygemeldt, der skete der faktisk noget ret vildt for mig personligt. Der skete faktisk det, at jeg tog livet i mine egne hænder og valgte at lave min egen transformation. Og i den periode, der lærte jeg at bruge nogle teknikker, som gjorde, at jeg kunne arbejde og samarbejde med mine egne tanker. Samarbejde med mine tanker, så jeg kunne vende mit fokus positivt og få det bedste ud af mit liv. Få så meget ud af mit liv som overhovedet muligt. Så den der periode, jeg gik ned med stress, viste sig faktisk at være en kæmpe gave for mig. Og de teknikker, jeg har brugt på mig selv, har jeg nu kogt ned i et program til dig. 30 Day Mental Challenge hedder det. Det her program her er lige præcis de teknikker, jeg har brugt på mig selv. Og de teknikker her har jeg haft kæmpe succes med at bruge, og det er dem, jeg rigtig gerne vil viderebringe til dig nu i det her program. Så det, vi går ind og kigger på, det er... Vi går ind og kigger på dit fokus og dine tanker, så du lærer, hvordan du samarbejder med dem. Så du får det meste ud af dit liv. Og hvis du kigger ind på mine oplysninger, så kan du ringe til mig her på hjemmesiden, og du kan også skrive til mig. Det er du meget velkommen til. Vi ses derude. Ha' det godt.